Vi vil med denne video gerne vise, hvor nemt et meget gammelt gulv kan komme til at se nyt ud og alligevel beholde sit særpræg. Familien Schøtte har valgt selv at gøre noget ved den gamle spisestue. I forretningen, som udlejer Toolmatics gulvafslibningsmaskiner, føres de tilhørende gulvbehandlingsprodukter. Behandlingsmulighederne er mange, afhængig af gulvets træsort og personlige ønsker. Lud nåletræ, en universal lud, især velegnet til lyse træsorter, for eksempel gran og fyr. Produktet er lysægte og standser guldningen af træet. Lud løvtræ anvendes til eg, bøg samt asketræ, har de samme egenskaber som lud nåletræ, og begge typer kan efterbehandles med olie og polervoks. Naturtræolie er især velegnet til at fremhæve og bevare træets naturlige gyldne farve, her vist på fyr, bøg. Merbag kan anvendes ovenpå Toolmatics ludprodukter. Hvid træolie er særlig velegnet til ludbehandlede gulve, der ønskes med et hvidligt skær, her vist på fyr, bøg. Eukalyptus, vand- og smudsafvisende og stor slidstyrke. Polervoks til forsegling har udseende som bivoks og anvendes til forsegling af gulve som afslutning efter en lud- eller oliebehandling. Vaskeplejemiddel er fortrinligt til vedligeholdelse af system træolie og polervoks for at bibeholde den lyse farve, og den store slidstyrke kan også anvendes på ubehandlet træ. Universal grundrens fjerner effektiv bonevoks, nikotin, fedt, græs, jord, sod, rengøring af værktøj og andet ude som inde. I forretningen får I en grundig introduktion i anvendelsen af maskinerne, såvel som disse naturligvis også afprøves. Husk at få brugervejledning og tekniske tips med hjem. Inden familien Schøtte går i gang, studeres brugsanvisningen, de tekniske tips og videoen. Med maskinerne følger et komplet sortiment, slibematerialer, værktøj, høreværn og ekstra tilbehør.